Hele Danmarks superbetjent NC er taget til USA for at følge et spor. Følg med, når han opsøger en række af de steder, som Biker Jens har besøgt. Remember 2 years ago, this Danish guy came by called Biker Jens? Biker Jens? Yeah. I remember Biker Jens. Real pain in the ass. Og se med, når han prøvespiser de lokale specialiteter. Jens skal den